Ja. Ja. Det er så Anden del af vores blog. Hvor hende her, hun vil synge. Ja. Og jeg sidder vel bare og hører. Ja. Ja, du begynder, når du begynder. Jeg ved ikke, hvad jeg skal synge. Syng den, du sang før for mig. Hvad var det for nogen? Alle mulige. Og den der med en and og en et eller andet. Anden. Med en stor kærlighed. Ja, tror jeg, det stod den. Du er en stor kærlighed. Jeg ved ikke, hvad jeg skal synge. Jeg har lige sagt jeg det. ved det. Syng nu bare. Syng. Okay. Du er en stor kærlighed. Ej, det er omkvædet. Vi skal have fra starten af. Lol. Oh. Hvordan er det, når den starter? Det ved jeg ikke. Skal vi kigge? Hvad? Himlen er hvordan er det, når den starter? Solen skinner. Ja, det er rigtigt. Er du klar? Solen skinner, himlen er blå. Vi står på engen, vi er begge nøgne. Du er stærk og slank og smuk som få. Jeg spejler mig i dine brune øjne. Din krop den damper, du glimter af sved. Jeg ved, du knokler for din kærlighed. Du er der hver gang jeg har lyst til dig. Jeg giver dig mad, du giver en tunge slasker. Jeg fløjter blankt, og så er du på vej. Med spidset blyant og med tunge tasker. Pisken smelter, du giver et lille vin. Jeg har kun alt, men du er min. Du er min store kærlighed. Drømmen om dig, den varer ved. Enderne siger, at det aldrig vil gå, men det vil vi to ride på. Men det vil vi to ride på. Fuck. Er du fucking syg i hovedet, mand? Ja. Det har... Ej, shit, du er dårlig til det der. Du er fucking så. Nej, okay. Ikke lavet pinde. Jeg har lavet det. Det er så svært at være så god. Na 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 na. Hvad fanden? Flyt dig! Nej. Du sidder på mit tøj. Jeg er sgu da ligeglad. Det er jeg så ikke. Eller så har sgu du med, eller hvad? Ja, slap af, mand! Ja. Vi er stadigvæk på blok. Nå. Jamen, jeg gider bare ikke, fordi at din far skal bestille billetterne i dag. Det bliver de her. Far, har du ringet til... Nej, han tog nok sidst, og slap nu af. Jamen, det kan godt være, du havde ringet igen, ikke? Røvhul. Kan man se igennem? Kan man ikke vel? Nej, okay. Så. Jeg ved ikke, hvad jeg skal synge. Syng ingen. Vi kan også synge hele natten Du kan også synge hele natten. med Michael Schick. Ja, du synger bare. Nej, jeg kan ikke komme op i de der høje toner. Sig hele natten. Nu ringer min far. Hej far. Hvorfor tager du den ikke, når Tommy ringer? Nå, men vil du lige have Tommy nu? Okay, Tommy, min far er her nu. Nej, du får mig. Så.
Ej, okay. Den er på højtaler, Tommy. Bare Du slå. undskylder lige, hvis jeg vågner på den afdel. Ja, Okay, det er jo lige min far, der ringer. Sarah skal med til Sjælland i morgen, så det er sådan ret stressende lige nu. Okay. Jeg fryser helvede til dig. Vi skal synge klubben er fyldt i aften. Aften er plus. Pludselig står du der, og når du ryster med den der, gør du det så svært at trække vejret på en skala fra 1 til 10. Er du helt uden for kategorier, jeg kunne skrige, for du er så latterlig lækker. Alt ved dig er fejlfri, men nu er det nok. Jeg stopper dig op, og jeg mærker, at du får et lille chok, men vi får øjenkontakt, og du smiler. Mens jeg læner mig mod dig, siger lige fra jeg så dig, vidste jeg, at det skulle være dig og mig. Hele natten ingen kan nå dig. Du er så speciel, kan jeg ikke få dig, så slår du mig ihjel i nat. Hvad fanden er det, du laver? Jeg skal have en trøje! Ja, den er sgu da nok ikke her, vel, Bøsse? Jo, det var Er du fucking dum, det. eller? Det var heller røvhullet. Okay, skal jeg blive ved med at synge? Skal jeg synge? Skal jeg synge? Kan I lide det? Kan I lide det? Okay. De kan lide det. Nej, okay. Men jeg kan ikke. Ha, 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 det er... Så, prøv at lukke røven. Okay. Der er ikke en ting, jeg ikke vil gøre. Bare for at være der, hvor du er. At savne dig er svært. Nej, hvornår skal du køre fra Vojens? Fra Vojens, der er det... Har du ikke fået beskeden? 1448. 1448. Nej, prøv at komme med. Nej, det er 1448. Er det? Og afgang 1262. Jeg er overfra. Ja, derovre fra. Altså, det er... 1448. Nej, prøv lige kom. Hvis jeg kan slette den, ligger den stadig på min Jamen, mobil. jeg har den oppe i stedet. Jeg kan lige tjekke. Fordi I skal jo med det samme tid. Prøv at se, jeg har den. Ja. Ja. Afgang 14.48 fra Vojens klokken, så er det 27 ankommer i Roskilde. Søndag kl. 12.52 afgang fra Roskilde og kl. 5, så er det okay. Det skrev fordi, at mig og min mor, vi sad lige og kiggede på alle billetter og sådan noget. Ja, men hvis man køber en billet, eller man går ned og køber en billet, så er det jo ikke en billet, det er tidsbegrænset. Nej. Så må hun jo bare kunne vise billet, det er lige meget, så kunne hun tage med den tid, du har, eller... Nå, ja. Det er vel lige meget, er det ikke det? Jo, det tror jeg jo. Du bare gå ind og prøve lige først, mand. Ja. Godt. Går du ned selv? Hvad? Du går ned selv, ikke? Jo, nå, ja, det er lige. Jeg ved ikke, hvor nogen af dem lukker det. Nej. Ja, det lukker så kommer over siden af... Net. Ja, det var jeg. Ja. Ikke tage kameraet op. Ja. Ja, det er jo ikke sådan, når man gerne vil være lidt sej. Jeg ved ikke godt, du hørte første gang, jeg hørte stemme. Nej, okay. Jeg kan ikke huske. Kærligheden kalder nu, jeg kalder. For meget larm kan jeg ikke høre dig. Kærligheden kalder nu, jeg kalder du. Hvad fanden laver du? Så skal du bukser på. Så er det lidt for stort, men... Vil du ikke med ned i byen? Kan ikke, når vi skal stadig snart op til min nummer. Nå. No. Kan du ikke bare spørge, om vi må gå lidt rundt? Nej, jeg skal op til min nummer. Fuck af. Nej. Jo. Sut. Du kan sutte. Nej. Hvorfor? Skal I ikke derop i aften først? Nej. Må du så godt være med mig i aften? Ja. Ja. Nå. Okay. Kan du ikke have snart fri? Hvad er klokken? Ej, vi er så helt op på 10 minutter nu. Ej, okay, nu stopper du den kraftigt. Okay. 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.